Velkommen til denne tekniske guide om Lenovo Yoga. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Lenovo Yoga slet ikke tænder, kan det skyldes mange faktorer, såsom en defekt oplader, problemer med batteriet eller endda skader på hovedkortet. Hvis du ikke får dette problem løst i tide, kan det føre til yderligere skader, der bliver dyrere at reparere. For at udføre reparationen skal du bruge nogle grundlæggende værktøjer, en skruerugtrækker med forskellige bits, en plastikspatel til at åbne enheden, en pincet og selvfølgelig et nyt batteri, hvis det er nødvendigt. For at åbne din Lenovo Yoga skal du først fjerne skruerugerne på bagsiden. Vær forsigtig med ikke at beskadige skruerugerne, når du fjerner dem. Brug plastikspatelen til at løsne kanten. Arbejd langsomt for at undgå at knække kabinettet. Når du har åbnet enheden, skal du lokalisere batteriet og hovedkortet. Ofte er det batteriet, der er problemet, så start med at tjekke det. Hvis du ser hævelser eller tegn på slid, skal du overveje at erstatte det. For at fjerne batteriet skal du sørge for at frakoble alle kabler, der er tilsluttet. Vær opmærksom på skruerugetypen, da de kan variere. Når du fjerner skruerugerne, skal du anvende en passende kroneraft og sikronere dig, at du ikke skader de om kroneringliggende komponenter. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når alt er på plads, skal du lukke enheden forsigtigt og sikronere, at alle skrueruger er strammet korrekt. Tænd enheden for at sikronere, at alt fungerer som det skal. For at undgå, at dette problem opstår igen, anbefales det at bruge en stabil strømkilde, undgå at overbelaste enheden. Hold også din enhed fri for støv og snavs, som kan påvirke dens ydeevne. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.